Jeg skal til Tyrkiet i morgen. Grunden til, at jeg skal til Tyrkiet i morgen, det er, fordi jeg skal ned og have fikset mit hår her. Nu har jeg fået hjælp fra en af mine kammerater, der hedder Kasper, som hjælper gutter ligesom mig til at komme derned og få lavet håret. Så skal vi bare hygge lidt, træne lidt og sådan noget. Kasper er en af mine gode træningskammerater. Så der skal vi lige chille, få et lækkert femstjerner sig selv. Og så ellers der tirsdag, så skal jeg have lavet en operation. Alright venner, velkommen til min vlog. Det er en lidt særlig vlog i dag, fordi jeg skal til Tyrkiet i morgen. Jeg er ved at pakke der, og grunden til, at jeg tager til Tyrkiet i morgen, det er, fordi jeg skal ned og have fikset mit hår her. Jeg har jo fået lavet mit hår en gang før. Det blev jeg rigtig glad for, det gjorde rigtig meget for mig, men det var ikke nok, og det sted, hvor jeg var, kunne godt have været bedre. Det er en af problemerne, når man får lavet det her, det er, at hvis man selv skal finde ud af det, og tage kontakt til Tyrkisk Klinik og alt sådan noget, så er det ikke altid det bedste, og det har jeg lært, og det er 2 år siden, at jeg godt have haft det, var bedre. Så nu har jeg fået hjælp fra en af mine kammerater, der hedder Kasper, som hjælper gutter ligesom mig til at komme derned og få lavet håret. Så I kommer altså med på hele vlogen her. Jeg rejser i morgen kl. 8, kommer min mor henter mig, min søde mor. Jeg har forhåbentlig fået pakket færdigt, og flyver jeg kl. 11, så møder jeg Kasper nede i lufthavnen. Og så skal vi bare hygge lidt, træne lidt og sådan noget. Kasper er en af mine gode træningskammerater. Så der skal vi lige chill, få et lækkert femstjerner sig selv. Og så ellers der tirsdag, så skal jeg have lavet en operation. Så jeg tager med på hele turen, så du kan altså se, hvordan man får lavet hår, hvordan det foregår. Hotellet, du ved. Det er også bare fedt med en rejsevlog. Så jeg glæder mig rigtig meget til det her. Skriv noget i kommentarfeltet, hvis I har spørgsmål til det her med at få lavet hårtransplantation og alt sådan noget. Og ellers så giver jeg også følge min kammerat Kasper på Instagram. Eller hans, det er sådan en firma, han har, hvor han hjælper med, der hedder Hairplant Studio. Så gør også følge dem. Men i hvert fald, følg med på vloggen. Nu skal jeg have lavet noget. Skal jeg lave noget mad her? Vi ser, om der er noget køleskab i den. Det er der sikkert. Jeg skal lave noget mad, og så ellers bare lige forklare noget arbejde, så kom i seng. Og så skal I med mig til Tyrkiet. Det bliver fucking fedt. Jeg glæder mig. Så, venner. Godmorgen. Jeg har ikke sovet en skid i nat. Jeg gik i seng, så jeg havde 1 time at sove. Altså den 1 time. Jeg var slet ikke faldet i søvn. Men det var, fordi jeg havde en rigtig hård bentræning, tror jeg. Så ved jeg ikke. Jeg har virkelig brun. Så jeg sikkert ikke færdig søvn, men det er okay. Nu er jeg op og i gang, og jeg kan sove på flyveren. Og med en rigtig sød mor. Det hjælper lige. Hej mor! Og hjælper lige med at køre mig i lufthavnen, så det er genialt. Så jeg er pakket, og jeg skal bare lige give hende nogle tonkatalipiller, og så er det bare afsted. Når vi det, mor? Ja. Det er godt. Sig hej til YouTube. Du skal ikke have lavet hår, det er så flot, mor. Nå, vi pakker bilen, og så er afsted til lufthavnen. Nej venner, så kom jeg i lufthavnen, og det var hyggeligt at køre derud med min mor. Hun er så sød. Vi fik snakket lidt om turen. Lige her fik jeg lavet skæg, og kom hjem med en anden farve hår. Hvilket jeg godt kan garantere, at jeg ikke gør. Det var meget fint. Og så var det bare hyggeligt at se hende igen. Der er ikke rigtig noget sådan, kø herude eller noget, så det går ret nemt. Jeg skal ikke købe noget eller noget. Jeg skal bare ud til gaden, og så have sat mig ned og lavet lidt arbejde, tror jeg. Jeg har taget sådan en med til, du ved, man kan rundt om nakken og sove på. Hvilket man skal huske, hvis du skal ned og lave sådan, så skal du huske det. Fordi dagene efter operationen, så må man ikke sådan ligge og falde til siden. Så hvis du allerede har sådan en til at rundt om nakken, så få sådan en med. That's it. Der er ikke så mange mennesker ude, så alt går ret nemt og ret hurtigt. Det er godt sagt. Du kommer lige med på vloggen også. Ja. Så jeg kom ud til gaten, og det gik nemt. Og det er faktisk gået overdrevet nemt. Så nu kan jeg lige få lavet lidt arbejde her. Og jeg har købt en masse mad. Madskyr og en proteinshake og sådan noget. Så kan jeg lige få slappet lidt af her. Og så skal vi afsted om en halv time eller sådan noget. Så det er fint. Jeg håber, jeg kan få sovet lidt ombord på flyveren. Men det kunne ikke have gået nemmere indtil videre. Alright, venner. Så er jeg kommet til Tyrkiet. Det gik rigtig fint på flyveturen. Jeg har jo søvnapnø, så det er ikke altid, jeg kan sove så godt under snork. Men jeg har købt sådan en ting til at sætte op i næsen. Der kunne trække vejret, og jeg fik faktisk sovet rigtig fint. Så jeg ved slet ikke, hvordan, om jeg ser mega smadret ud lige nu. Men nu skal jeg lige se nummer 4 derovre. Der kommer min bagage, men jeg skal lige ud tisse først, og skal have drukket en masse vand. Fordi jeg har aftalt med Kasper, vi skal lige have en træning. Det var bare et rigtig godt gym der på hotellet. Og vi skal lige have en træning. Jeg kan jo ikke træne i morgen, og så kan jeg ikke træne i 2 uger eller sådan noget. Ej, han siger 2 uger. Jeg tager nok bare en uges pause. Det der, man må bare ikke svede bagefter. Så jeg kan godt tage op og træne uden at svede. Det har faktisk gjort ret tit. Vi skal have en god træning, det var det, jeg prøver at sige. Så nu skal jeg lige tisse og drukke en masse vand.
Det ser godt ud, mand. I lige måde. Må jeg lige se den? Det er en kæmpe udfordring. Ja. I tilfælde af, at du ikke lige kunne genkende mig, Anders. Ja. Så er jeg altså helt spildt med. Og sådan lidt over. Fedt, venner. Så kommer jeg frem, og det er lækkert at sige, Kasper, han... Velkommen til Istanbul. Ja, tak skal du have. Det var lidt noget andet end sidste år, sådan, så skulle jeg ud. Og så gå efter og kigge efter en eller anden, man har skrevet med på WhatsApp på et eller andet tidspunkt. Er det ham? Og sådan, det gik der 45 minutter med. Ja, det var bare nice, at det gik nemt med ham. Hvad skal vi nu? Vi skal med vores VIP-transfer til hotellet. Fedt. Ja. Og så kunne slappe lidt af og chill lidt. Så skal vi lige chill lidt. Falder lige ro til ro i hotellet, og så tager vi en træning bag. Fedt. Og der gik af flyveren. Så normalt så er der sådan, så er der reklamer for, at her du, i København, du køber de her sikkerhedssko eller et eller andet. Ja, her så også. Her der er det sådan, du kan få lavet tænder, du kan få lavet røv, du kan få lavet næse. Alright, venner. Så er vi. Ankommer til hotellet. Lad os se, hvordan det ser ud. Jeg tror, han siger, det skulle være flot. Holy shit. Ja, Kasper, det skal jeg da love for, mand. Hvad siger du så? Velkommen til Istanbul. Ja, tak. Shit, mand. Her skal jeg nok få tiden til at gå. Ja, sindssygt. Jo, venner, så fik jeg arbejdet lidt, og lige faldet til på hotelværelset, så fik en kop kaffe. Jeg drikker aldrig kaffe, men jeg har ikke noget pre-workout med, så jeg må tage en kop kaffe. Og der har vi gutterne. Vi er klar til en træning. Hvad skal vi træne? Nej, det var bare for at give nøddes. Du er så hvid nogle gange, Kasper. Bare lidt skulder og bryst. Ja. Lidt arm. Hold lidt triceps. Så i sauna? Sauna. Vi har lidt koldvandsbad. Shit. Fuck, man. Det er ærgerligt, vi skal sove. Jeg kunne godt. Jeg har alle mulige ting, jeg godt kan lave. Bare lave en all-nighter. Nej, jeg har lavet en all-nighter. I princippet skal du ikke være frist i morgen. Du skal i princippet bare ligge på bryksten. Ja, det er rigtigt. Lige være vågen til konstitutionen. Ja. Ellers skal du egentlig bare tage en god slapper. Det er rigtigt. Det er meget fornemt, det her, Kasper. Tag bare og svømmer nogle baner. Er du en pool-type? Jeg kan ikke sgu ikke svømme, mand. Skal du lige se her? Jeg synker. Anders, du skal have en badehætte på. Det er fantastisk ud. Mener du det? Ja, det er sgu lokale regler. Jeg vil synke alligevel, Kasper. Alt det muskelmasse, det kan man ikke bruge til en skid. Fuck, det ser godt ud her. Ja, det er super lækkert. Ja. Altså, et hotel at være, så er det jo faktisk en... Ja, det er perfekt. Ja, altså, det er luksus. Kan vi starte lidt med kablerne? Lad os gøre det. Lige varme lidt op. Der er nogen, der kører helt derop og så kører ned. Jeg kan godt lide, at bare sidder ude for ligesom en normal fly. Ja, fordi jeg har det altid med, jeg ved ikke, om det er bare, fordi jeg bare er sådan totalt bro-science, men kører den der sådan bøjt nedover. Sådan. Ja, du gør, hvad der føles bedst. Altså. Ja. Jeg kan godt lide bare at have den som lige ude for. Ja. Vi er nede i træningscenteret her på hotellet. Det er fucking godt hernede. Så Kasper er blevet enig, at vi tager lige en push-session. Vi har kørt noget fra fly, sådan noget incline press. Så finder vi en brystmaskine nu til at køre noget wrist pause ind, ligesom sidst. Og så tænker vi, at vi kører videre til noget skulder. Ej, det er fedt, den der. Noget af de der gamle ting, som er meget nice. Altså, jeg husker jo for dengang, jeg trænede. Da startede med at træne, så var det jo de her maskiner her, man kørte. Og man synes jo, det var det fedeste at køre fuld stack på, på de der 80 stykker, der er dernede. Ja, den her ligger. Ja. Jamen, den rammer godt. Den har den der bane der, den er faktisk ret lækker. Ja. Her bliver vi nødt til at bruge Max' maskine. Det er det sidste dag. Ja. Inden min 48 timers rest. Det er mellem 2. Jeg markerer dig for mine stories, når jeg kommer hjem, så det kan se, hvad jeg laver. 2-4 uger, Anders, så det skal du sgu love mig. Stærkt. Kom. Ja, det ser godt ud. Det ser godt ud. Så vi fik morgenmad. Rigtig lækker morgenmad på hotellet, og så vil jeg snakke lidt hyggeligt, og så bliver vi kørt ud i bussen. Nu får vi et rundtur her. Hvad har vi i dag? 8-7? 7-7. Hej. Morning. Nice to meet you. I've got a little change to your t-shirt. Yeah. I just want to be around you. Sorry. Lie. I just keep my t-shirt on. An expectation is to reinforce the front hairline and the crown area, but the highest priority is the step plate. So I would say so. Two questions before we start. Number one, did you have the redness? This is perfect. And number two, what are your expectations regarding the front hairline? Just to bring it down a little bit. Well, especially here on the sides. The temples, right? Yeah, exactly. Okay. So let's have it go and move up again. The classic Scandinavian, you have the hair like fair, thin, thin hair.
us, haircut. It's for free. For free. Okay, thank you. Too. And after the free haircut, we'll first start with local anesthesia instruction. Let's see number of the graphs first. After the surgeon will come in for incisions, we'll have time to check once again, and we'll see how we're going to miss you. Okay? Okay. Any questions you have? I feel safe. Okay, I'll be seeing you. Thank you so nice much. Nice to meet you. Appreciate it. Jeg elsker hans looseness, og så når han så går i gang, så er han bare noget tråd. Ja, det er så fedt. Jeg tror, det kommer med, når man er så skarp til noget. Ja, det slår bare helt af det. Ja. Det er der, den nat, jeg kom galt der, så fordi min, der var mange ledbånd og sådan, min arm, der var helt fucked. Så de fløj faktisk sådan en kjore ind fra Aarhus eller sådan noget. Vildt. Ja. Og Kasper, han er den mest arrogante person, jeg ved. Det var så sygt. Jeg lå der, ikke? Så kommer han bare ind, så de var planteret med det der. Så bare, kæft for det vildt. Kæft for det, jeg er her. Altså, du har fået den bedste i Danmark? Ja, i Europa eller sådan noget. Det er så... Arh, synes bare, tage lige imod. Du er så fedt. Det gjorde ikke, jeg lavede også ro. Jo, jo, jo. Bare kom i gang med det her. Okay. Er det længe siden, Anders, du har fået sådan en helt buzzcut? Ja. Jeg foretrækker dig faktisk med hår. Så det er lige om, og så giver du dig selv et spejl, så vil vi gerne lige have det i en professionel. Ej, fuck, man. Det er godt, jeg skal have noget hår på hovedet. Ej, det kunne jeg være. Jeg ligner en eller anden prison inmate eller sådan noget. Ja, ikke? Ja, du ser lidt voldelig ud. Ja, tak. Ej, det skulle godt, jeg har hår på hovedet. Det er det rigtige valg. Ja. Det går over alle forventninger. Ja, det er det. Ja, sætter rekord. Han tager en time tilbage, eller sådan en halvanden. Halvanden time, ja. Den har det. Jeg har det fint, hvis jeg sagde, at det værste overstod. Ja. Det ene sætter mig lidt hårdt for mig, det var lidt på brystet først. Ja. Fordi jeg er så tung, og skulle lidt på siden, ikke? Yep. Men ellers har det været med. Især når man ligger her på ryggen, og kan høre min podcast. Du lå snorligt. Ja, ja. Det var så rart at kigge på, altså. Ja, det er dejligt. Stor mand, der bare tager det til dig. Du er i god mod. Ja, han har sat retning på hårene nu. Ja, okay. De har extracted de hår, der skal extractes. Ja. Og nu skal hårene faktisk skal sættes i. Halvanden time tilbage. Det er rart. Ja. Det var fucking nemt. Det ser godt. Nej, det blev godt. Ja. Det kommer til at blive fucking godt, jo. Hvor er det nice. Det er perfekt for dem. Tillykke. Det kommer til at blive nice. Ja, tak. Ja, altså, han er virkelig fint til at prøve. Ja, ja, og... Jo, det bliver fucking nice, så... Skal jeg lige have lov til at bruge det? Du siger, det går stærkt for dig. Ja, de gjorde det altså sidst. Ja, men altså... Det gik meget stærkt, man. Det er godt. Ej, jeg synes, det ser fucking... Selvom det er rødt nu, men man har en idé om, hvordan det kommer til at se ud, ikke? What's up, venner, så er vi på første dagen efter operationen. Jeg fløj ned mandag, operationen var tirsdag i går, og det er onsdag i dag. Så sådan her ser jeg så ud. Jeg ved godt, det ser lidt skørt ud, og man er lidt hede og sådan noget i starten, men det går hurtigt væk. Lige ved at gå en lille morgentur, og hvis det ser anderledes ud med kameraet, så er det fordi, at det her løber tør for batteri, og jeg har ikke fattet, hvordan man skal oplade det, så nu tager jeg lige resten på telefonen, men det er sikkert lige så god kvalitet. Vi sikkert ikke kunne se forskerne, hvis ikke jeg havde sagt noget. Men planen i dag er, at jeg skal op på klinikken og lige have taget forbindingen af her. Og så skal jeg have vasket håret, og så skal vi tilbage, så skal jeg finde en apotek, fordi jeg vil gerne ud og se, hvad de har på apoteket her. og så ellers bare slappe af, jeg skal lave lidt arbejde i dag, og bare sådan hygge og gøre klar til at flytte hjem i morgen. Sådan her ser det altså ud, I får lidt mere at se fra senere. Nu skal jeg ind til det, jeg har glædet mig allermest til, nemlig morgenmadsbuffeten. Den skal I se. Så det her, det er næsten det bedste ved hele turen, der står Kasper. Hvad så, bro? Godmorgen. Ser det godt ud i dag? Ja, det ser okay ud. Jeg har faktisk sovet okay. Det lykkedes mig at få min maske på, sådan, med det, de har stropper ned under ørerne. Ja, så jeg kunne sove okay. Ej, hvor dejligt. Så vi skal til... Det er timer, en eller halve time. Ja, og vi skal til klinikken i dag og have vasket håret. Ja, lidt eftersyn, så vi sikrer, at alt er, som det skal være. Ja. Og så finde apotek. Og så det kan vi sikkert godt. Ja, det skal vi. Nu skal vi lige have noget en god morgenmad først. Hvad har du fået? Noget æg.
Beder du ham bare, altså, at lave det? Så det smager deroppe. Du kan se her, om de to står deroppe. Ja. Det er bare med en god omelet. Så okay. Det gør jeg lige. Ah, de har bare den bedste morgenmadsbuffet her. Så har en masse frugt. En masse brød. Jeg skal have havregrød, vi skal lave noget æg også. Så det her, det er rigtig godt. Det er godt, at der er noget, når du sidder og venter, så spørger du bare lige. Ja, ja. Så skal først i køen. Vi skal igennem et lille eftersyn, så vi sikrer, at alle borgerne sidder, som vi skal. Og efterfølgende så er der en lille vask, hvis det ser helt galt ud. Ellers så får vi lidt creme, og så er vi bare ud af bakken igen. Fik jeg noget for blodomlæg også? Fik jeg noget for blodomlæg også? Ja, det gjorde du nemlig. Kan du huske, hvad den hedder? Jeg kan ikke præcis huske, hvad den hedder, sådan brand-wise. Vi tænker lige tasken, jeg har taget det hele med. Ja, men der er noget, vi fik noget ekstra med, for at give noget til blodet. Fik noget for blodomlæg, noget for maven også? Ja, lige præcis. Hvis du spiser for mange piller, så de kan få noget, der ligesom tænker maven. Ja, det kan man godt mærke. Kan du mærke det, eller? Nej, men nu, hvis man tager mange piller, så kan man godt mærke det. I forbindelse med mad, så smid dem ind, ikke? Så når man spiser, så får du lige færdige piller. Men, men ja, det er lige præcis blodomløbet. Det er gode blodomløb, det gør, at din hår, de vokser hurtigere. Ja. Ja, men det er faktisk, ja. Det har vi også på, hvis vi skal, på apotek senere. Og det er godt lys nu, bro. Ja, det er godt lys. Så er du ren igen, Anders. Så de vasker det ikke af med, de skyller det ikke af, de bare lader det her sidde på? Nej, det kommer af. På toppen her har vi valgt ikke at, vaske i dag. Det venter vi til med i morgen, så vi ikke beskader det nye hårrødder. Og det, det køler lidt. Ja, vi fjerner lige nu her, der fjerner vi de sårskorper, der er i donorområdet, så vi er sikre på, at det hele som det skal. Jeg skal prøve at lægge et før- og efterbillede op, fra sidst jeg fik det lavet, til hvor hævet jeg var til den her gang. God idé. Det var meget sjovt. Det synes jeg, vi skal gøre. Ja, der er fuck, det vil jeg sætte pris på. Ja. Ja. Der er slet ikke det samme hævelse. Så Anders kom til Spag. Spager på det her, Anders. Man er lidt øm, men altså, det her, det føles rart. Ja. Det er vigtigt lige at få de her sovesbog af. Og så har set den bedste tilstand til en voksen. Jeg kan sige, at du er